Så det var, hvad jeg havde lyst til at sige om det. Vi håber, I vil være med til at gøre en forskel. Vi håber, at I vil være med til at genindføre sjælen i psykoterapi. Det vil være rigtig dejligt. Så vil jeg bare sige tusind tak for i aften, og vi ses.